Den her mand er grunden til, at politiet i dag bærer våben. I København i 1960'erne bor der en mand ved navn Palle Sørensen. Palle er ikke fremmed for systemet, men tværtimod. Han har en lang kriminel historik og har i årevis bevæget sig i udkanten af samfundet. Indbrud, tyverier og gentagne gange i fængsel. Et liv præget af konflikter med autoriteter, men ingen kunne forudse, hvad Palle skulle til at gøre. Natten mellem den 17. og 18. september i 1965 er Palle med sin makker Norman Libounet. De har lige lavet et indbrud og har bilen fyldt af 20-koster og kontanter. Omkring kl. 3:30 ser Bounet en politibil passere dem. I bagspejlet ser han dem trække ind, vende om og komme tilbage mod dem. De bliver nervøse, og Bounet beder Palle om at sætte ham af med det samme. Men Palle mener her, at der ikke er tid, og han trykker speederen i bund. Og jagten er i gang. I omkring 20 minutter prøver de at ryste patruljevognen af. Små veje, høj fart og ud mod lufthavnsområdet. Da de rammer Amager Strandvej, indser de, at politiet kommer tættere og tættere på. Palle tager farten af og holder ind ved Amager Strandvej, nær Kastrup Fortet. Og i løbet af få sekunder har politiet omringet. Bounet ser sin chance og stikker af gennem et buskads mod lufthavnen. Men Palle, han bliver stående. Og her gør han noget, som ændrer Danmarks historie. Han trækker en 9 mm FN-pistol frem, og uden at veksle ord, skyder han de første skud. Og lige efter går han over til patruljevognen og skyder endnu en gang. Og her rammer han 2 betjente, som bliver dræbt på stedet. Men det stopper ikke her. Palle løber tilbage til bilen og flygter mod København. Kort efter bliver han standset igen, men den her gang på Prags Boulevard. Han trækker sin pistol op igen og affyrer den her gang 15 skud mod politiet. Og på få minutter bliver yderligere 2 betjente ramt og dræbt af Palles skud. 4 politibetjente er for første gang i Danmarks historie blevet dræbt af den samme mand på så kort tid. Senere samme dag indser Palle, hvad han har gjort, og han melder sig selv. Den 18. marts i 1966 falder dommen i Østre Landsret, og han får livstid i fængsel. Bounet bliver kun dømt for tyverierne, og ikke på drabet af de 4 betjente, fordi han ikke kunne forudse, hvad Palle ville gøre. Drabene får konsekvenser langt ud over retssagen. Det ændrer dansk politi fundamentalt. Bevæbning, taktik, uddannelse og sikkerhed bliver tænkt på en helt ny måde. Og tilliden til, at politiet kunne klare situationer uden våben, forsvandt. Palle Sørensen bliver senere benådet den 4. maj i 1998 efter næsten 33 år bag tremmer. Og efter 20 års frihed dør han den 1. februar i 2018. Sagen står i dag som et mørkt vendepunkt i dansk historie. Og jo dybere man dykker ned i Palles historie, jo mere indser man, hvorfor det stadig kaster skygger over dansk politi til i dag.